Hvem gennemskuer først alle ledetrådene og finder svarene? Her kommer en hurtig gennemgang af reglerne til So Many Clues, så I kan komme i gang med at spille. I So Many Clues konkurrerer to hold om at finde fem svar i fem forskellige kategorier. Holdene får hver de samme 20 ledetråde. Der er fire ledetråde til hver kategori, men ledetrådene er blandet, så holdene ved ikke, hvilke ledetråde, der hører til hvilke af de fem kategorier. Ved at ordne og sortere ledetrådene, finder holdene ud af, hvilke ledetråde, der hører sammen. Vinderen er det hold, der er bedst til at finde de rigtige sammenhænge og dermed får flest point. Start med at dele jer i to hold med 1-3 spillere på hvert hold. Hvert hold tager et notesark, en blyant, en rød linse og et timeglas. Reglerne sættes op som skærm mellem holdene. Tag kortene op af den første kortæske og giv de første 20 kort til det ene hold og de næste 20 kort til det andet hold. Der er de samme ledetråde på begge holds kort. Pas på med at vende kortene om, da spil 2 er på bagsiden. De sidste to kort i æsken er kategorikort til henholdsvis det ene og det andet spil. På den sorte side står kategorierne, og på den hvide side står svarene. Begge hold skriver de fem kategorier øverst på deres notesark. Holdene skal finde frem til fem objekter i de fem kategorier, samt tre ud af de fire ledetråde, der hører til hver kategori. Vend nu timeglassene, læg ledetrådene på bordet og gå i gang med at spille. Undervejs i spillet er der tre handlinger, som et hold kan udføre. Pusle med ledetråde, tjekke forbindelser og svare på ledetråde og objekter. Holdene pusler med ledetrådene ved at flytte rundt på kortene. En ledetråd kan enten være ord eller et billede, og selve objektet er aldrig vist. Mens I pusler, kan I bruge notesakket, og I må også snakke sammen. Men pas på, hvad I siger, for modstanderholdet kan lytte med. Når de 30 sekunder i et holds timeglas er løbet ud, må holdet tjekke én og kun én forbindelse mellem to kort for at finde ud af, om de to ledetråde hører til den samme kategori. Så længe tiden i timeglasset er løbet ud, bestemmer I selv, hvornår I vil tjekke en forbindelse. I tjekker en forbindelse mellem to ledetrådskort ved at lægge de to kort mod hinanden, så den tykke sorte streg på hvert kort flugter. Læg nu den røde linse oven på de to kort og se, om alle de tynde blå streger flugter. Hvis de ikke gør det, er der ikke en forbindelse, og de henviser derfor til to forskellige kategorier. Hvis alle de tynde blå streger flugter, er der en forbindelse, og de to ledetråde henviser altså til den samme kategori. Når I har tjekket en forbindelse, må I vende timeglasset, og I må først tjekke en ny forbindelse, når det er løbet ud igen. Brug de vedlagte demokort, så I kan prøve at pusle med ledetråde og tjekke forbindelser. Et hold kan kun svare én gang i en kategori og kan ikke lave sit svar om. Det afsløres først, om svaret er rigtigt, når spillet er slut. Et hold kan svare på to ting i en kategori. Tre ledetråde og objektet. Første gang, der svares i en kategori, skal svaret indeholde tre ud af de fire ledetråde. Svaret kan også, men skal ikke indeholde selve objektet. Det hold, der først svarer i en kategori, råber stop og skriver sit svar ned på notesakket. Når der er råbt stop, skal al aktivitet på begge hold ophøre, og holdet, der har svaret, siger, hvilken kategori det har svaret i. Holdet må ikke afsløre sit svar for det andet hold, men skal give kortnummeret på et af de tre ledetrådskort til det andet hold. Det andet hold noterer dette kortnummer i cirklen, og herefter fortsætter holdene pusleriet. Anden gang, der svares i en kategori, kan svaret være objektet. Svaret kan være de tre ledetråde, eller svaret kan være både objektet og de tre ledetråde. En af de tre ledetråde må gerne være den ledetråd, som holdet fik fra det andet hold. Når der svares anden gang i en kategori, skal holdet ikke stoppe spillet eller give en ledetråd til det andet hold, men skal bare skrive sit svar ned på notesakket. Begge hold kan pusle videre, mens der svares. Når der er svaret i alle fem kategorier, altså femte gang, der er blevet sagt stop, har holdene nu et fuldt timeglas til at skrive manglende svar på både ledetråde og objekter. Et hold behøver ikke at svare i alle kategorier, så længe de to hold samlet set har svaret i alle fem kategorier. Herefter slutter spillet. Når spillet er slut, vender en af jer kategorikortet om. Svarene står på den hvide side af kortet, og I skal bruge den røde linse til at læse svarene. Svarene og de rigtige ledetråde afsløres én kategori ad gangen, og holdene noterer deres point på notesakket. Et hold kan få point for to ting i en kategori. Tre rigtige ledetråde og et rigtigt objekt. Det hold, der har afgivet det første rigtige svar på tre ledetråde i en kategori, får 1 point. Det andet hold får 0 point. Begge hold får 1 point for et rigtigt objekt og 0 point for et forkert objekt. Holdet, der har fået flest point, vinder spillet.
Men har begge hold fået lige mange point, vinder det hold, der har sagt stop flest gange. Hvis I vil spille et spil mere, kan I vende kortene om og gå i gang med det samme. Er I færdige med at spille, skal hvert hold samle sine ledetrådskort i en bunke. Rækkefølgen af kortene er ligegyldig, men sørg for at holde de to bunker hver for sig. Husk også at lægge kategorikortene bagerst, inden I lægger kortene i æsken igen. I kan også vælge at spille So Many Clues som et samarbejdsspil. Kig i reglerne for at se, hvordan I gør. Quiz med vennerne på en helt ny måde. God fornøjelse.